Jo, det er godt at se dig. Det er godt at se dig, bro. Hvordan går det med musikken? Bro, jeg siger dig, der er fart på. Alle hiver i mig, du ved jeg. Svær, det kan snart blå. Seriøst, man. Ærligt, du vil slet ikke se min kontaktbog. Noget helt galt, hvis min nye tone krammer noget radio. Hvad med dig, G? How goes? Jeg holder den bare ret low, du ved. Spiller på live shows. Ah, bro, kom ud og skam krogen. Hvad mener du? Jeg ved, vi aldrig har talt det samme sprog, men ærligt, sig mig, hvorfor du grinder for din business. Tænker PR, netværk og arbejder for dit dimme. Jeg har ikke min vibe på time, det er helt strategisk. Men bro, du kan ikke vente på at blive opdaget. Det er survival of the fittest. Ja, jeg respekterer det grind. For mig er kunst en nem proces. Ting der sker hen ad vejen. Du bruger for mere fine. Nej, prioriterer bare min spine. Og du bekymrer dig for mig om hvem der blokerer dit shine. Bro, du ser ikke dine egen weak spots. Tænk produkter. Hvorfor tror du folk kun hører din ældste nummer? Nok fordi det er klassiker. Nej, fordi du har så travlt med at lege ægte kunst. Når du ikke har droppet noget i 15 måneder. Din reach er væk. Tror du bare markedet vender? Markedet venter nok ikke, men det tror jeg ikke, at fans gør. Vi har en connection, stress er gået for banken master. De hørte du slet ikke, hvad jeg sagde før. Åh, men det forpligter at have et talrør. Du ligner bare alle de andre, men vil du ikke sætte større? Hvad ved du om at sætte stik gratis og gennemskue chart? Man skal bruge penge for at lave dem, tror du det er juleaft? Jeg siger bare, at jeg ikke skal være en flue i stak. Døj, men du blander dig ikke med mængden, fordi du er bange for ikke at stikke ud fra den. Fuck mængden, seriøst, man. Fuck mængden. Men mængden fucker dig i længden, lad være. Ærligt, har du nogensinde haft en show session? Når alle personligheder er væk, og det kun handler om at spot trend. Bro, lad være at på branchen, du er en del af den. Jeg er ikke en del af det der. Nå nej, du laver speed flows hele natten. Lol, du helt væk. Bare hold din fed kæft. Du har aldrig været bedst inden for dit felt. Og du har aldrig flyttet spilbræk. Nej, men havde jeg bare skiftet spot, når tingene gik så godt, havde jeg kunne håndtere den. Nej, jeg været en stil forvirret fuck. Det er der, hvor labels er god til at hjælpe artister op. Ja, jeg dropper dem så igen, hvis det er extreme. Fuck det, man. Platform har de givet dig. Sigt label som en praktisk fed. Giv boost og gør dit medienar til fede. Ikke så praktisk at opgive sine rettigheder. Mange de sidder låst af klausuler og kommer aldrig videre. Men en kontrakt har ikke en læseguide. Men Young G's kan tit ikke vente med signe. De kunne ringe til dem med at få lavet lidt hjemmearbejde. Nogen skal fortælle dem, der er en mellemregning. Det er manipulation. Nej, det er forretning. Når du får skud til de pengetræng. Tænk, hvis du ikke skulle sende Lattes over disken med. Men prioriter din kunst og dyrk din øjeblik. Det er noget pis det der. Hvad mener du? Fast indtægt skal man ikke risikere. Heller bygge det op, søge legater og selv investere. Men labels skal skaffe de rigtige collabs. Hvad mener du med de rigtige? Jeg har en cirkel af dope cats. Hvad mener producer med tung stats og features der kan skubbe tracks? Du skylder intro til din broke ass gym venner, det er raw facts. Så hurtigt penge kan få dig til at bryde med folk i crew. Tro mig, de der bånd og blod ender som en sovepude. Du er ikke den artist designet, hvis du skifter holdet ud. For mange musikere med angst og mange manglende overskud. Hvorfor tror du man nu stiller skeletter med knoglebrud? Sårbarhed kan følger, følger kan jobtilbud. Jeg mangler ikke spiljobs. Men du mangler indkomst. Det gør jeg måske nok. Vil du ikke gerne lave big box? Jeg har bare sæt min pris op. Bro, du skal lave TikToks. Det virkelig hjælpe min shit, hva? Hey, hey, prøv lige at se os. Jo, seriøst, du hjælper mig med at få tingene til at ske. Ja, hvis du skifter prioritet. Markedet er blevet en krig. Ikke nemt at knække på SoMe som Tessa. Bygge community som PDB. Eller være first mover på en ny lyd som BOC, men har du nogensinde overvejet at skrive lidt tekst for andre? Jeg har da tænkt de tanker. Skulle vi ikke tage en session sammen, så? Jeg skulle ikke, om jeg er klar til. Bare et par timer til at starte. Jeg har toplines, du har barsen. Okay, men så er det sygt vigtigt, vi forventningsafstemmer. My man, kan lige du allerede begyndt at tænke i procenter? Nej, fuck nu penge, jeg har brug for, at vi menneskeligt connecter. Godt du siger det, bro, du har kæmpe respekt. Vigtigt for mig, vi først og fremmest gør det for os selv. Ah, bro, altså, vi gør det vel for os selv. Det er det, siger man. Det er for os selv. Sinds, bro, vi laver altid musikken for os selv. Det